Skal du lige at tage kassen? Nok over på den side her, for det er jo rundt. Ja. Nu skal vi bare gå hen til den. Nu ligger hen, der er i stedet. Så jeg kan få lov at spise. Derfor der er så mange mennesker her. Det er dem, der plejer at stå på Valby. Ja. Thank you.
4. Det kan den så ikke lige være for mig nu. Alt skal bare udlykkes af graffiti-maler. Alt. Altså. Ikke det her. For tavlen, den er alt for langt væk.
Det var en meget kort udgave. Jeg kan vide, om den er kommet. Det var også en enkelt. En enkelt sæt. Ja. Det kan jeg være inde med. Kan jeg være kommet for næste dag? Det kan jeg tage også. Fordi på en tog, der kører togene jo ikke videre. Nej. Nedad. Jeg kan også komme med Kalundborg måske. Ja, det plejer at være dobbelt i tog. Der kan jo nogle gange. Ja, jeg har kørt med IC3-toget til Kalundborg. Eller til ja. Europe. Tak for den. Det skal jeg nok sætte op, hvis det. Der kommer skis, men også et godt tog, siger det. Ja! Han har lukket. Løb for dagen alt, hvad I kan. Ellers havde jeg forstået, at hun skulle have
Så med elektromotor, der skal man have, der skal man køre med. Ja, for at køre ind. Det var og er den bedste løsning, jeg kunne give den. Jo, jo, selvfølgelig. Ja. IC3-toget er bygget i Randers på Skandia. Og Randers er min tredje by. Yippie! Jeg ligger der